Så kan en flot taske, den der. Ja, det er godt nok. Nej, tak. Gud. Gud, jeg kan blive... Ej, ved I hvad? Ej, Læs, hvad det er. Det kan jeg ikke. Tror du? Kan Gaia læse det højt? Her, kære farmor, mor. Glædelig jul og snart 70-års fødselsdag. Vi synes, du fortjener at blive max forkælet og få opnået et af dine største ønsker, så derfor skal vi en tur til Canada. Nej. nej. Gaia og Henriette. Ej. Også for dig, din skøre skid. Tak. Så tager du med mig. Og faster. Og faster. Gud. Ja, fra Gaia, Henriette. Ja. Ej. Så kommer vi afsted. Det gør vi. Ja. Ej, hvor er det så flot. Og man der får Ja. en kuffert til. Det er da ikke Det er virkelig flot lavet. Ja. Har du, Gaia? Jeg tænkte det nu. Hvornår skal det være, Gaia? Når farmor skal planlægge, hvor vi skal hen. Okay. Nå, hvad? Ja, du skal planlægge, hvor vi skal hen. Altså, hvor I skal hen i Canada? Jamen næste år. Næste år. I 24. Hvis det passer. Hvis det passer med pas. Ja. Ja, nu får hun jo barnebarn, så er det jo lige det. Ja. Ej, men de kan nok godt Så er det klare jo sig, det er jo lige ikke...